Jeg vil godt præsentere den første. Det er Signe Gjerding på fløjte. Derefter så kommer Cecilie Vognsen Lausen. Velkommen. Så har vi Natasha Vejrum på lille trum. Og den næste, hun er altså lidt ældre end de andre, men jeg elsker, at hun skal være aspirant, og så prøver jeg godt med det. Det er Stine Henriksen på lille trum. Og så kommer Frederik Brandstrup Vorm. Så har vi Anne Brandborg Hansen. Derefter så har vi Anne Sofie Weisselvist. Er du klar, Filippa? Nu kommer Filippa Øland Johansson. Så har vi Jonas Pøjren. Så kommer Maria Melgaard Mogensen. Og den næst sødeste af dem alle sammen kommer nu, det er Petrine Hansen. Jeg vil håbe, at I får rigtig mange musikalske og sociale oplevelser med Aalborg Garden i mange år fremover. Mine damer og herrer, giv dem lige en sidste kæmpe hånd nu. Jeg fik spørgsmålet her 5 minutter i to. Hvornår er de gardister? Og ved I hvad? Det er I nu.